Nick Rasmussen, den anden kamp i årets herreliga, og den anden kamp mod en af de formodede tophold i den her sæson. Vi gjorde et ihærdigt forsøg på at tage point for Aalborg, men det så ud som om, at luften den løb lidt ud af os til sidst. Ja, men det er egentlig helt enig i den betragtning. Altså, jeg synes, det var meget jævnbyrd i første halvleg, hvor det vipper lidt frem og tilbage, og vi fører også ind imellem, og det er meget, meget tæt. Så kommer vi måske lidt dårligt ud til anden halvleg igen, og ja, men vi får vel rebet sejlene lidt, og ved 2021, der har vi jo har vi en god chance for at få udlignet i en overtalt situation, og hvor det så lykkes, eller vi må ikke at profitere af den situation, og så går de så ned og skruer ned i den anden ende, mens de er i undertal. Og det er sådan lidt skarpt stillet op, at det er måske det der med, der afgør kampen, men jeg synes, overall så synes jeg egentlig, at det der afgør kampen, jeg oplever, at de får for mange kontramål på vores tekniske fejl, og det er på et område, som er udslagsgivende i dag, synes jeg, det er på vores drejningsspil. Det er, dem snapper de, eller vi formår ikke at have god nok timing i det, og det straffer de lynhurtigt op i den anden ende. Ja, det synes jeg, det er det der, hvis jeg skal pege på én ting, så er det det, der afgør kampen. Man kan sige, at der mangler 10 minutter, og er kampen stadigvæk helt åben, og man sidder med en fornemmelse af, at begge hold kan vinde den. Løber vi både tør for mål og redninger de sidste 10 minutter, eller er der også luften, der kniber med? Jeg oplever ikke, at det er luften, der kniber med. Jamen selvfølgelig er det samarbejde, der skal være mellem forsvaret og målmanden. Det fungerer fint i første halvleg, og uden at vide det 100%, så er der ingen tvivl om, at vi har flere redninger i første halvleg, end vi har i anden halvleg. Så der rammer du jo sådan nogle af de ting, som kunne have været afgørende. Men det sat sammen med, at vi modtager for mange nemme mål i starten af anden halvleg, eller generelt på stregenspil. Jeg tror nærmest kun, at vores tekniske fejl, kvote, den er opbrugt ved stregenspil. Det forekommer ikke, at vi smider bolden væk eller noget. Det kan godt være, at vi gør det en gang, men der er en kæmpe majoritet af inden for det felt der. Så en lidt skuffet træner, trods en, kan vi ikke godt kalde det en fornuftig indsats alligevel, selvom vi ikke får point ud af opgøret her? Jamen, jeg er bestemt skuffet, fordi at når vi spiller her i Skanderborg, så skal vi virkelig gå efter 2 point, uanset hvem vi møder. Men når det så er sagt, så går jeg også herfra med en oplevelse af i hvert fald, at vi fik etableret et lidt bedre defensiv, end var tilfældet i søndags. Og det vil sige, at vi er på sporet igen, oplever I sat sammen både defensiv og offensiv, og det skal vi bare arbejde videre i de forskellige spor. Så tror jeg nok, at så jeg føler mig overbevist om, at så venter der flere point, eller ikke flere point, for vi har ikke fået nogen endnu, men så venter der nogle point forude for Skanderborg håndbold. Jeg synes, jeg i øvrigt, at jeg vil godt knytte en kommentar til omgivelserne og sætte op til vores hjemmekampe i år. Og det er jo også på spillerne og holdets vegne der. Det oplever vi første gang mod Skjern, at det er fantastisk, når der er så mange mennesker i hallen. Der er knap så mange mennesker i dag, men der er stadigvæk rigtig mange, der kommer og giver den en skalle. Og kan vi fastholde det niveau, og de kan blive lidt usaglige ind imellem, så vi kan virkelig få skabt lidt forure for modstanderne, så bliver det rigtig fedt at komme til håndbold i Skanderborg den her sæson, og det bliver virkelig en god kulturel oplevelse, tror jeg.